I klar til en ny gang træning? Det håber jeg. Fordi nu tænder jeg for musikken, og så går vi i gang. Godt, så I stiller jer op her. Sug godt op i jeres bækken, navlen ind til rygsøjlen, og så trækker vi vejret af. Og kom ud og puste. Op. Og kom ud. Op igen. Og kom ud. Og så ruller I hele vejen ned. Bøjer knæene. Sug ind i navlen og ruller op. Og ned. Bøjer knæene. Og ned. Og så trækker jeg armen op over hovedet. Læner over til siden. Stadigvæk bøjet knæ. Sørg for at suge godt ind i navlen, og så strække opad. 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 Så jeg strækker op mod loftet. Opad. Kom op. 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 Stræk. Forlæng jer selv fra hoften af. Kom op. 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 Og så kommer I ned her. Sug godt ind i navlen og ruller op. Og tag den anden arm op over hovedet. Læn over til siden. Og stræk. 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 Kom op. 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 Forlæng jer selv her fra hoften af, så I strækker hele vejen op langs den siden, helt ud gennem fingerspidserne. Og så ruller I ned her. Kommer ned til gulvet og ruller langsomt op. Og så ruller vi ned en gang til. Trækker vejret ind, ruller hele vejen ned, puster luften ud. Kommer ned i knæene. Og ruller op. Godt, så tager I benene ud til siden. Kommer godt ned i knæene her. Lægger albuerne på jeres knæ. Sørg for, at I suger godt ind i jeres navle, så I trækker navlen op til rygsøjlen. Det er så vigtigt hele tiden at have fokus på de her koremuskler på maven. På mavemusklerne. Så I bliver her. Og så kommer jeg over til den ene side. Hænderne i gulvet. Pres knæet ud af med jeres albue. Så får I strække godt her på indersiden. Og så vender I rundt. Strækker det bagerste knæ så meget som muligt. Igen sørg for, at I suger godt op i jeres navle. Og så kommer jeg over til midten. Og så til den anden side. Og så vender I knæene. Eller i fødderne hedder det jo. Strækker det bagerste knæ her og sug godt op i jeres navle. Og så kommer jeg op til midten her. Og her sætter I hænderne i gulvet. Og så presser I jeres brystkasse nedad, så godt I kan. Kom en lille smule frem med vægten over jeres tær. Og presser nedad. Så I strækker rigtig godt her på bagsiden af jeres ben, jeres hasemuskler. Helt op til ballerne.
Jeps, godt. I dag der tager vi også lige en lille balanceøvelse. Så I har tæerne lige fremad her. Så skal vi ned og feje. Så I suger godt ind i navlen. Kommer ned og fejer her. Svinger armene tilbage. Kommer op og stå. Svinger armene hele vejen rundt bagud. Og så løft armene op foran. Så løfter I op og stå på tæerne. Op og stå på tå. Holder balancen. Og så kommer vi ned igen. Feje. Fej. Og rundt. Op i balance. Og igen. Kom. Fej. Og fej. Og rundt. Op i balance. Kom ned. Sving. Sving. Og rundt. Og stå. Og igen. Kom. Sving. Sving. Og rundt. Balancen handler jo rigtig meget. Ej, det var ikke det, jeg ville sige. Pilates handler jo også rigtig meget om vores balance. Så jo mere trænet vi er i vores core-muskler, jo mere kropsbevidsthed vi har, jo bedre kan vi holde vores balance. Og det er derfor, teknikken er så vigtig. At teknikken er så vigtig i vores pilates-træning, at vi får gjort det rigtigt, fordi det er det, der giver os den stærke krop. Så det her med at suge godt ind i navlen og spænde op i bækkenet og lave de her tip i bækkenet hver eneste øvelse, det er virkelig, virkelig vigtigt. Kom rundt. Og jo bedre I bliver til det, jo mere kropsbevidsthed får I jo også. Så er det den sidste balance. Her, kom ned. Og rundt. Og så står vi. Her. Og kom ned. Godt. Og stik kroppen. Så går vi i gang med nakke og skulder. Tæerne lige fremad her. Godt ned med skuldrene. Sug godt ind i navlen. Spænd op i jeres bækken hele tiden, så I vipper ikke hovedet ned. Og ned. Og ned. Og ned. Ned. Og løft. Ned. Og løft. Og ned. Og løft. Ned. Og løft. Og ned. Godt, så drej hovedet til siden. Drej og kig frem. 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 Drej og frem. Drej og frem. Drej og frem. Drej og frem. Drej godt. Og kig langt tilbage over skuldrene, så I også drejer øjnene med. Godt, så vipper I øret ned og løft. Ned og løft. Husk at suge godt ind i navlen. Ned og løft. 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 Og så bliver I herovre. Flexer den modsatte hånd og strækker armen helt ned. Så I mærker et stræk her på siden af halsen. Stadigvæk lidt bøjet knæ. Og så drejer I hovedet, kigger ned i gulvet. Slipper med hånden, kommer ned til midten her, og så løfter I hovedet lige op. Ned til den anden side, flexer hånden, presser skulderen godt ned. Kigger ned i gulvet, og så kommer strækker lidt længere om i nakken.
Slipper hånden, og så kører I ned og rundt. Kom rundt her. Ned og rundt. Kom rundt. Ned og rundt. Og så ned til midten. Lad hovedet falde forover. Slap af i skuldrene. Lad armene hænge ned. Og mærk strækket heroppe i nakken. Så lægger I hænderne op på hovedet. Slapper af i armene. Og lad armene falde ned. Lad albuerne hænge nedad. Og mærk strække om i nakken. Og hele vejen ned langs rygsøjlen. Og så løfter jeg op. Og lad armene falde ned. Godt. Godt, så skal vi have armene op over hovedet. Stadigvæk lidt bøjet knæ, og husk stadigvæk at suge godt ind i jeres navle og spænde op i bækkenet. Skuldrene er nede, og nu løfter vi en skulder ad gangen. Løft og sænke. Løft og sænke. Løft og sænke. Løft og sænke. Så løfte skulderen og sænke. Løfte skulderen og sænke. Løft og ned. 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 Op og sænke. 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 Godt. Så stopper vi her, og så skal vi trække ned og lige. Så I trækker ned i skulderbladet. Prøv så vidt muligt at lade armene blive oppe mod loftet. Vi trækker skulderbladet og spidsen af skulderbladet nedad og lidt ind mod rygsøjlen. Så er det ned og lige. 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 Kom ned og lige. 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 Og ned og lige. Så tager vi armene ud til siden. Benene ud til siden. Og så trækker I så albuen ned bagved. Og lige. Så I giver lidt efter i det modsatte knæ. Og trækker albue og skulderblad ned bagved. Og ned bagved. Kom ned bagved. Og trække ned. Og trække ned. Vender mig lige op, så I kan se her. Så I trækker ned her. Så I trækker ned her. Og lader lige alt. Og trækker alt. Så I mærker her inde under skulderbladet. Så I giver efter i det ene knæ og trækker albuen ned. Og trækker albuen spidsen, eller skulderbladspidsen ind på rygsøjlen og lige. Kom ned og lige. Kom ned og lige. Så I får virkelig få mærket inde under jeres skulderblad. Bare fortsæt. Kom ned og lige. Ned og lige. Godt fast derinde under skulderbladet. Ned. Og lige den sidste gang her. Godt. Ryst lige armene. Godt. Stadigvæk tæerne lige frem med at spænde op i bækkenet, så cirkler vi rundt. Og rundt. Og rundt. Og rundt. Kom, cirkle. Og cirkle. Og cirkle. Og cirkle. Skifter. Kom rundt. Godt rundt. Og godt rundt. Og så skifter vi igen, og
så kører vi fremad. Kom rundt. Kom rundt. Og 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 skifte. Og rundt. Og rundt. Og rundt. Og så skal I have begge skuldre her godt tilbage. Kom langt tilbage. Så I virkelig samler skulderbladene her om på ryggen. Kom godt tilbage. Og kør fremad. Kom rundt. Kom rundt. Og så ryster det her. Ryster. Ja, så skal vi ned og ligge på ryggen. Så ned og ligge her. På ryggen. Fødderne i gulvet. Armene langs med siden. Og så trækker I hagen ned til jeres brystkasse her. Så nakken den bliver lang. Og så lader vi starte med vores bækkenvind. Træk vejret ind gennem næse. Sug ind i navlen, tipper i bækkenet og puster luften ud. Så presser lænden i gulvet, tipper her i bækkenet. Sug godt ind i jeres navle. Træk vejret ind igen. Og kom ned og slap af. En gang til, træk vejret ind. Sug ind i navlen, tipper i bækkenet, puster luften ud. Trækker vejret ind igen. Og kom ned og slap af. En gang til, træk vejret ind. Sug ind i navlen, tipper i bækkenet og puster luften ud. Sørg for, at jeres spaller og baglår er helt afspændte her, så bevægelsen kun er i bækkenet. Træk vejret ind igen og kom ned og slap af. Godt. Sætter fødderne en lille smule længere op mod jeres spaller, og så gør vi det samme igen. Træk vejret ind. Sug ind i navlen, tipper i bækkenet, og så ruller I op. Puster luften ud på vejen op. Spænder alt, hvad I kan i baller og baglår her. Trækker vejret ind og ruller ned. En gang til, ruller op. Og ned. Og igen. Ruller op. Hele vejen op. Spænder alt, hvad I kan i jeres baller og baglår og ruller ned. Sørg for, at I bruger jeres rygsøjle, når I ruller op. Så I ruller op og bruger et hvirvel ad gangen. Og når I ruller ned, presser I ned her med brystbenet. Nede mellem jeres skulderblade. Bruger mavemusklerne hele vejen ned. Og ruller på rygsøjlen. Ruller op. Og kom ned. Kom op. Og ned. Ruller. Så bliver I heroppe. Spænder alt, I kan i baller og baglår. Presser knæene sammen. Holder. Og slipper. Presser knæene sammen. Holder. Og slipper. Og pas på, at I ikke taber hoften, så I ryger ned her. I skal blive heroppe. Og slipper. Så presser inderlårene og knæene sammen. Og slipper. Presser sammen her. Og slipper. Presser sammen. Holder. Og slipper. Jeg drejer mig lige en gang, så I både kan se det. Så det er op her. Presser knæene sammen. Holder. Og slipper. Presser knæene sammen. Spænder alt, I kan i baller og baglår. Og slipper. Presser sammen her. Og slipper. Gør det igen. Presser sammen. Og slipper.
trækker I begge arme op mod loftet, så de er lige oppe. Skuldrene bliver nede. Pas på, I kommer til at løfte sådan. Hold skuldrene nede. Igen så trækker I vejret ind igennem næsen, og så tipper I, puster luften ud, og så tipper I bækkenet her, så I holder mavemusklerne, trækker navlen ned til rygsøjlen, og den her position, den holder I, samtidig med at I strækker det ene ben op mod loftet. Så sænker I sig. Ned og op. Ned og op. Uden at slippe her i maven, så det er ned og op. Ned og op. Sænke ned og op. Sænke ned og op. Sænke ned og op. Kom lige ned og op. Lige ned og op. Trækker vejret ind og puster ud. Trækker vejret ind, når I kommer ned. Puster ud, når I kommer op. Ned og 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 op. Og den sidste her. Godt. Næste gang I kommer ned, så køb benene ud til siden. Op. Og lige ned. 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 Hold armen stadigvæk lige op mod loftet. Og den sidste. Og så tager I benet ned. Så tager I andet ben op mod loftet og sænker lige ned op. Du er stadigvæk at suge godt ind i navlen her. Lænden er stadigvæk i gulvet. Og lænden er i gulvet, både når I sænker benet ned og har benet oppe. Så hele tiden hold fast i mavemusklerne. Armene op, træk vejret ind, og pust ud. Træk vejret ind og pust ud. Godt, så svinger I benene ud til siden og op. Og ned. Ud til siden og op. Ud til siden og op. Og lige to mere. Og kom ned med benene. Sammen ned. Stræk benene og stræk jer helt igennem. Godt, så sæt lidt fødderne i gulvet igen. Igen suger I ind i navlen, spænder mavemusklerne, og så løfter I overkroppen op, hænderne i nakken, og så løfter vi op og op. Så løfter, løfter, pust ud, pust ud, pust ud, pust ud. Kom løft, kom løft, kom løft, kom løft, kom op og op. Og op. Pust ud. Løfter. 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 Så går vi fra side til side, så det er over og lige. Op og lige. Over og lige. Op og lige. Kom op. Og op. Pust ud. Pust ud. Så hver gang I kommer op, så puster I ud. Kom op. Op og ned. Løft op og ned. Løft
løft op og ned, løft op og ned, løft op og ned, løft op og ned, op og ned. Og så kommer vi ned og slapper af. Læg din overkrop et øjeblik. Sug godt ind i navlen, løfter overkroppen op igen. Hænderne i nakken, og så benene op her. Så skal vi cykle. Skifte, skift, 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 skift. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 og slap af. Hopper I med stadigvæk? Godt. Så skal lige have lidt mere fra maven. Fødderne i gulvet her. Så godt ind i navlen. Tipper i bækkenet her og løfter jeres overkrop op. Så tager I begge ben op i en vinkel. Sætter den ene hånd her på, og så skubber I med hånden benene væk, og benene skubber den her vej. Så de bliver, hvor de er. Samtidig med, at I løfter op. Op med overkroppen her. Op. Bare fortsæt, og som jeg forklarede sidst, så er det denne her bevægelse, hvor I bliver presset med mavemusklerne nedefra og oppefra. Så det ligesom presser igennem, og derfor kalder man den her øvelse for en dobbeltpres. Så I løfter og skubber og skubber og skubber. Kom op, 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 op. Skub, skub med hånden, skub med hånden, skub med hånden, skub. Pust ud, pust ud, pust ud, pust ud, pust ud, pust ud. Og så slapper vi der et øjeblik. Vi skifter til den anden side. Vi slapper af i mavemusklerne en gang. Godt, sug ind i navlen igen. Tipper i bækkenet, løfter overkroppen op. Benene op over maven. Så skifter I hænder, så den anden hånd er her. Og den første i nakken. Så løft op. Og skub. Og skub. Og skub. Kom op. Træk sammen i jeres mavemuskler. Kom, skub. Og skub. Og skub. Og skub. Og skub. Og skub. Og pust ud hver gang I kommer op. Pust ud. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 og kom ned. Stræk armene og ben ud. Så I strækker helt igennem. Flexer fødderne, og lidt afstand mellem jeres fødder, så fører I armene op over hovedet. Kommer hele vejen op og sidde, og så ruller vi ned. Armen tilbage over hovedet. Op igen her. Træk vejret ind. Puster luften ned. Kommer op, og så ruller I ned. Igen, stræk vejret ind. Hele vejen op. Puster luften ned. Helt op, så I retter ryggen. Kom op og sidder på halebenene. Og så ruller ned. Så I starter med at tippe i bækkenet. Og ruller ned. Holder armene oppe hele tiden. Hele vejen op. Og så ruller I ned. Op med armene. Stille og roligt bevægelser op. Og
stille og roligt bevægelser ned. Lige en gang til. Hele vejen op. Og hele vejen ned. Sidste omgang. Kom op. Hele vejen op. Og ned. Og så bliver jeg hernede. Strækker helt ud. Så skal jeg rykke min måtte her, mit skrå. Sådan. Så tager I begge jeres arme ud til siden her. Løfter benene op i en vinkel. Sørg for at lændene i gulvet og navlen er trukket helt ned til rygsøjlen. Så sænker I benene ned samlet til den ene side og kigger modsat. Og løfter op. Kigger ned til den anden side. Sænker benene ned. Sørg for, at jeres skulder bliver i gulvet. Også på den skulder, der vender væk fra benene. Sørg for, at den bliver i gulvet. Bliver med. Og når I løfter benene op, så er det mavemusklerne, der løfter. Så I presser lænden i gulvet. Presser den øverste del af ryggen i gulvet, så I presser ned herop og presser her. Og løfter benene op. Pas på, når I kommer ned her på benene, at I ikke trækker dem ind over her. Så snyder I jer selv og får ikke brugt mavemusklerne. Så benene skal blive uden vinkel. Så sænke ned her. Og løfte op. Og sænke ned. Og løfte op. Kom igen. Og løfte op. Og sænke ned. Og løfte op. Og sænke ned. Og løfte op. Godt. Lukker lige sammen en gang, sætter af og kommer op og sidde. Godt, så skal vi rulle som en bold. Og I sætter jer op på jeres haleben. Holder fast her rundt om jeres ankler. Kommer op og finder balancen. Sørg for, at I er tippet i jeres bækken her. Navlen trukket godt ind. Så I sidder her. Holder balancen. Ja, nu skal vi rulle ned og ligge. Det gør vi en hel masse gange. Og det der er kunsten, det er, når vi kommer op igen, at komme op og sidde i balance, uden at sætte fødderne i gulvet. Så ned. Op og sidde. Balance. Kom ned. Op og sidde i balance. Og ned. Op og sidde i balance. Og ned. Op i balance. Sid lige lidt, så I lige fornemmer, at mavemusklerne arbejder. Og det er dem, der sørger for at holde jer i balance. Og husk, at balance er en rigtig vigtig del i pilatestræningen. Kom ned. Og op i balance. Og lige en tur mere. Og så sidder I her. Find balancen. Og bare lige sidde lidt her og mærke, at mavemusklerne arbejder. Okay. Super godt. Super godt. Rykker lige min måtte tilbage her. Rykker lige. Godt. Vi skal om i en sideplanke. Og den kan I lave på flere måder. Vi kan bøje det underste ben. Knæene og lårene ligger lige over for hinanden, eller ligger lige. Og så sætter I den her fod i gulvet.
Ligger på albuen, suger godt op i jeres talje her, ind i navlen og løfter den her. Jeg vil gerne kigge op efter hånden. Jeg kigger op mod loftet. Og herfra så løfter I sig opad i hoften. Op, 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 op. Kom, løft, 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 løft og kom ned. Jeps. Vi skal have den anden side. Igen, I kan bøje det underste ben. Kan også stå på jeres fødder. Her, jeg sætter dem lige uden for måtten, fordi min måtte glider. Sug godt ind i navlen, og så løfter I op. Og stå her. Og så løfter I opad, op, op, op i hoften. Og kom ned. Godt. Og på maven. Godt. Sæt de albuerne i gulvet en gang og træk jeres krop fremad, så I strækker godt ud i mavemusklerne. Godt, kommer ned og ligge. Vi skal have vores armmuskler. Jeg har haft dem nogle gange, og vi fortsætter. Ufortrøjet med dem. Så er hænderne her ved siden af jeres brystkasse, og så bøjer jeg underbenene op. Sørg for at suge godt ind i navlen, spænd jeres mavemuskler. Så skubber I fra i armene. Kom op og stå her. Det kan lige en tusse i hals. Sorry. Herfra så bøjer I ned i armene. Ned og skubber op igen. Brystkassen skal ned og ramme først. Og op. Kom ned og skub op. Kom ned og skub op. Og ned. Og kom op. Ned. Og og ned. Og den sidste gang. Og ned. Og skub op. Kom tilbage over knæ. Godt. Okay. Så ned og læg på maven. Armene langs med siden. Lidt afstand imellem jeres fødder. Sug godt ind i jeres navle, spænd mavemusklerne. Så løfter I overkroppen så højt op I kan. Og holder. Og kom ned. Løft op så højt op I kan. Og kom ned. Løft op så højt I kan. Og ned. Løft op. Og kom ned. Løft op. Og kom ned. Løft op. Og kom ned. Og løft op. Og kom ned. Så sætter I hænderne her på ryggen og tager fat i jeres hænder. Spænd mavemusklerne her. Så vipper I med fødderne. Sørg for at I spænder godt i jeres baller og baglov. Vipper 1, 2, 3 gange med flexede fødder.
Og så kommer I, strækker I armene bagud og løfter overkroppen op. 1, 2, 3 og løft op. 1, 2, 3 og løft op. 1, 2, 3 og løft op. 1, 2, 3, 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 løft op. 1, 2, 3. Og den sidste. 3 og løft op. Godt. Stræk begge arme frem. Så lige slapper et øjeblik. Så I så godt ind i navlen igen. Løfter begge ben op. Begge arme. Holder. Og kom ud og slap af. Godt, så sug ind i navlen igen. Løfter begge ben op. Og begge arme. Og holder. Og I spænder alt, hvad I har på bagsiden. Spænder alle muskler. Holder. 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 Og kom ud. Godt, så sug ind i navlen igen. Vi udvider lige den her øvelse en gang i den her uge, her, så vi løfter begge ben op, som vi plejer. Begge arme holder. Og herfra så siger vi så samle ud, samle ud, samle ud, samle ud med benene. Hold overkroppen oppe. Samle ud helt ind og samle hælene. Sidste 8. Og slap af. Kom tilbage over knæene. Armene lige fremme. Stræk godt her. Kom lige ned og læg på maven en gang til, for vi skal lige have vores armbøj. Så sug godt ind i jeres navle, løfter benene op, og så skubber I frem med armene. Kom op. Så det ned med brystkassen først.
de 2 sidste. Og så kommer jeg lige tilbage igen. Vi starter lige med at lægge på ryggen her, og lige lukke godt sammen. Så I lige strækker hele vejen på ryggen, hele vejen op i jeres baller og hasemuskler. I slapper lidt af i kroppen. Så I sætter hænderne på knæene, så cirkler vi rundt. Og den anden vej rundt. Godt, så strækker I benene ud. Strækker fødderne. Og strækker benene. Armene ud til siden, håndfladen opad. Og skuldrene falder ned til gulvet. Lukker I øjnene. Giver slip i jeres krop. Bare fornemmer, at kroppen falder ned mod underlaget. Og kroppen tung, afslappet. Så trækker I vejret igennem næsen. Og pust ud gennem munden. Samtidig med at kroppen falder endnu længere ned til underlaget. Trækker vejret ind igen. Fylder jeres lunger op og jeres mave op. Og så puster I ud. En tur mere. Trækker vejret ind. Og pust luften ud. Samtidig med at også slipper I hovedet, så I fornemmer, at hovedet bliver tungt og afslappet. Så holder I fokus på jeres pande. Glatter panden helt ud, så der ingen rynker er. Ingen bekymrende rynker. Kommer op til toppen af hovedet. Og så hele vejen ned langs bagsiden af hovedet, samtidig med at I tømmer alt hvad der er. Alt hvad der fylder jeres hoved. Tanker, bekymringer. Alt det I skal nå. Slip det. Og bare fornem, at hovedet bliver tungere og tungere. Kommer ned til nakken. Videre ud i skuldrene. Så er det ud i jeres arme. Hænder og fingre.
fokus på jeres solar plexus. Godt, så vipper I lidt med jeres fingre og jeres tær. Før armene op over hovedet. Stræk jer helt igennem. Og lige langsomt. Kommer tilbage. Kommer op på siden. Stille og roligt. Stille og roligt op. Godt. Så gik der samme en uge mere, eller hvad man kan sige. Nu er der i hvert fald gået en træning mere. Så nyd det derude. Få trænet alt det I kan, så I får styrket jeres kropsbevidsthed. Og så ses vi ellers i næste uge. Så ha' det rigtig godt. Hej hej.